I brugerhuset i Bolbro var der miniatyrmarked lørdag den 26. oktober 2024. Flere hundrede lagde vejen forbi i løbet af de 5 timer, har markedet varet. Her får vi et stemningsbilleder fra dagen, hvor en del af tingene er hjemmefremstillet af forhåndværende materialer. Der var 21, som havde en stand, og en del af dem vises her. Det var kun Bornholm, der manglede, for at hele landet var repræsenteret. Miniatyrskalaen er 1-12. Jeg drejer i træ, både stort og småt, og i dag så er det miniatyr. Og så har jeg jo lært at lave en tarsia med finere af Andreas Nellemann i Ringe. Og det bliver til sådan nogle små borde, som for eksempel de her, med sådan noget indlæg i. Og så er det grebet om sig, og det har jeg gjort i rigtig mange år. Jeg har drejet siden en gang i 90'erne, og så går der jo lidt sport i, hvad kan man lave i miniatyr. Og der er for eksempel sådan nogle små mus der. De er bitte små. Det er noget af det mindste, jeg drejer. Så udover at dreje, så syr jeg også og laver franske knuder på små tæpper. Der er 100 knuder per kvadratcentimeter. Så har jeg 3 små lys, drejet med hånddyppet lys i. Ja. Og H.C. Andersen, vi er jo på Fyn. Et eventyr af græntræet, skriftstørrelse 4. Det er en håndindbundet bog i skind. Thank you.
Efter det tiende vellykkede miniatyrmarked i Bolbro er det tid at pakke sammen.